skal til at unboxe den her lille papkasse med en tegneplade. Det er modellen til foto. De er reelt set magen til alle sammen. De hedder bare noget forskelligt, og det man får med, det er afhængig af, hvilken model man køber. Det kommer simpelthen an på, hvilken software der er med. Og det er lidt hip som har. Nå, for at kunne unboxe den, så skal vi ligesom lige have et eller andet, vi lige kan lakke det her klistermærke på. Sådan. Altid godt med en stålinje af. Og sort kasse. Ganske fint. Lad os da se på, hvad der er inde i den. Meget simpelt. En dejlig lille Wacom tegneplade. Og den er pakket godt i plastik, så lad os da lige få alt det skidt væk. Sådan. Og den er fin. Så har vi vores tegnepen her. Den er også pakket pænt ind, kan man sige. Med knapperne her. Ja, og så har vi vel et eller andet manual her. Quick start guide. Ja. Kassettebånd-agtige ting. Og noget pap. Der har vi så her. Der har vi simpelthen software bundle download. Se, det er jo smart, fordi vi skal bruge noget software, så vi kan også bare downloade det. Så har vi kablet her til den. Det er jo meget rart. Og er der med i kassen? Det er der ikke. Det er en stor kasse. Så den kan vi lige godt drøne ud. Her har vi simpelthen tegnepladen. Det der er værd at vide ved den her tegneplade, det er jo, at jeg skal ligesom forbinde den lige her med det her kabel. Og så har jeg også en mulighed for den her lille flap, der ligger her. Det er jo simpelthen til at holde min pen. Så den ikke bliver væk, fordi den kan ikke rigtig bruges til så meget andet end til den her tegneplade. Og folk har det med at stjæle pennen, fordi de tror, det er en kuglepen. Men det er det jo ikke. Den kan jo simpelthen ikke tegne noget andet. Jeg har jo de her mine fire knapper. Det var meget fint. Hvad har jeg ellers? Jeg kan jo lige prøve at se, om jeg kan få lov til at skrive den her. Sådan. Så ligesom åbner op. Og så kan jeg så se, at jeg har tre ekstra stifter, der ligger her. Et batteri, hvis den skulle være wireless. Og det der, det er en sender til, hvis jeg har købt sættet wireless til den. Men det vil jeg ikke have, fordi det er noget bras, synes jeg. Men det er altså her, man installerer det. Men pointen er, at der lige er tre ekstra spidser, man kan skifte ud her. Og det er så den her, som kan være lidt svært at få fat i, så man kan også bare bruge tænderne. Sådan, så er det nemmere at få dem ud. Og så prøver man bare en ny pen i, når den her lille bitte spids er blevet lidt slidt og lidt flad i det. Det vigtige, når man har en tegneplade, det er også at huske at downloade sin software, så man kan kalibrere pennen, så den kommer til at fungere korrekt. Meget solidt bygget, må man sige. Meget bedre end de gamle, synes jeg. Dejlige fire knapper der. Sådan ser den ud inde i kassen.